I Danmark ligger et væld af gymnastiksale i tilknytning til skolerne. Allerede i slutningen af 1800-tallet blev principperne lagt fast. 20 meter i længden, 10 meter i bredden og en højde på 6 meter. Vinduerne mindst 2,5 meter over gulvet, samt omklædnings- og redskabsrum. Denne grundform består stadigvæk. Den klassiske gymnastiksal trænger til at blive udviklet, så den fremmer den motoriske udvikling og giver nye oplevelser. I Aarhus Gymnastik- og Motorikhal er man gået kreativt til værks. Her har man skabt et rum, der vender op og ned på de traditionelle forestillinger om en gymnastikhal. Børnene går på opdagelse, og rummet leger med. Men disse kvaliteter og alt det sjove kan også indarbejdes i den lille skala, hvis man går kreativt til værks. Det første trin er at åbne den lukkede gymnastiksal, så den får kontakt med omgivelserne og trækker liv og lys med ind. Kroppen skal udfordres og leges med. Motoriksalen skal designes, så den skaber glæde ved bevægelse. Der skal skabes de bedste vilkår for de grundlæggende bevægelser. Rulle, kravle, krybe, gå, løbe, hoppe, hinke og klatre, balancere og svinge. Men der skal også være plads til de voksne og til de bløde bevægelsesformer, som for eksempel pilates. Her er redskabs- og omklædningsrum inddraget, så der skabes nye rum og muligheder. Alt kan varieres efter behov. Motoriklandskabet består af en række elementer og møbleringer, som giver fleksible muligheder. Alle med forskellige aktivitets- og opholdsmuligheder. Et dynamisk motoriktæppe definerer forskellige områder i salen og giver rummet møde- og legesteder. Zoneinddelingen giver gulvet struktur og karakter, der understøtter aktiviteterne. Her er loftshøjden udnyttet. Broen skaber også et plateau, som kan bruges til mange forskellige formål. Leg og gymnastik, pilates. Forskellige vægge giver forskellige muligheder for parkour og opgang. Grotten er tænkt som et tredimensionelt aktivitetsmøbel, som samtidig forbinder niveauerne i salen med de forskellige rutemuligheder. Her skal kravles og udforskes, og bevægelserne skal skabe et dynamisk vægmaleri. Gennem grotten kan man kravle helt ud af bygningen og stadig være inde. Udefra kan man se liv og aktivitet. Bjerget kan varieres. Nogle kasser er måske faste, andre kan flyttes. Bjerget giver mulighed for ophold, leg og en sjov adgang til plateauet ovenfor. Fugleredderne kan man nå via ribberne. Udkigget fra den klassiske balkon er der stadigvæk, men nu er det et aktivitetssted. Undersiden kan bruges til armgang, hvis man tør. Et helt nyt møbel giver opholdsmuligheder for ventende forældre. Men de skal sørge for at flytte sig, når børnene kommer springende. Gulvet foran kan bruges til scene, og møblet bliver så til tilskuerpladser eller bagscene. En motorikhave giver parkour og opholdsmuligheder. Den kan varieres i det uendelige og være et samlingssted, når der skal løbes en tur. Det er bare om at komme i gang.